Containerterminalen havde fået vokseværk, og derfor besluttede havnevæsenet en udvidelse på 50.000 kvadratmeter, og indvielsen sker her den 5. juli. Klokken har passeret 10, og jeg har fået den ære på havnevalgets vegne at byde alle velkommen her til åbningen af vores nye terminaludvidelse. Der sker noget på Aarhus Havn, og vi synes, det skulle være... Arbejdet med udvidelsen af terminalen startede allerede i 1982, hvor man begyndte at fylde op med sand fra uddybningen ved Østhavnen. Den opgave klarede AS Danema, og bagefter gik TIR-kompagniet i gang med resten af arbejdet. 28 millioner kroner kom hele projektet til at koste. Med udvidelsen har havnevæsenet sikret sig, at Aarhus Havn stadig kan være blandt de førende i Nordeuropa. Dette understreges af ordene fra direktør Jørgen Esmann, der er bestyrelsesformand for Aarhus Stevedore-kompagni, havnens største bruger. Terminaludvidelsen kan rumme 2.000 containere, og det er muligt at tilslutte 144 køle- og frysecontainere. Havnevæsenet tror på en ny rekord i containertrafikken på omkring 160.000 containere, og indtægterne skønnes også at blive de hidtil største, nemlig 100 millioner kroner i 1984. For disse parter klipper jeg snoren over til det nye containerterminal. Det gør os hermed.